Vi har arbejdet med Boston-modellen, og vi har så 6 forskellige produkter, som vi vil fortælle om, hvor store produkterne er, og hvad vi forventer i fremtiden med de forskellige produkter. Først så har vi Apple TV, det er et relativt nyt produkt på markedet, og vi har så lagt det op i det, der hedder spørgsmålstegn, fordi vi forventer en relativt høj markedsvækst, men deres markedsandel er meget lille, så som spørgsmålet også siger, der er muligheder, men man ved sgu ikke rigtig, hvad der sker. Og det har vi sagt også lidt det samme med Mac'en, at Mac er ved at vinde frem disse år, men der er ikke så mange Macs endnu på markedet, så derfor er den også kommet op i spørgsmålstegnet. Og igen, den har ikke ret stor markedsandel, men den er meget populær. Og så iPod'en, iPod'en det er et ældre produkt, den har været på markedet i cirka 10 år, og vi tænker, som pigen også viser meget godt, at den er sådan på vej nedad. Den har haft i mange år en kæmpe stor markedsandel, men den er på vej nedad, og markedsvæksten er ikke specielt høj længere. Og så har vi iTunes, deres musiksoftware. Igen, det er et rimelig stort område, fordi ikke kun Apples computer, men også andre computer, de bruger iTunes eller App Store, som også er et af deres software, til at hente musik-apps på. Vi kan se her, at iTunes det er på vej op mod spørgsmålstegnet, og det er det, fordi der er kommet andre konkurrenter på området, som f.eks. Spotify på det danske, og en række andre i USA, som jeg ikke lige husker. Så derfor så er pilen begyndt at bevæge sig op mod spørgsmålstegnet, fordi det er der, den er på vej hen. Altså i malkekonen, der vil det sige, at de har en stor relativ markedsandel, men til gengæld har vi placeret det hernede, så at markedsvæksten den ikke er så høj, fordi det ikke er et særligt populært. Eller jo, det er et meget populært produkt, men hvad kan man sige? Men meget af den musikdownload, der sker i dag, det foregår via YouTube ulovligt, og samtidig på iTunes, der kan man det kan hentes til alle computere, det er ikke kun til Macs. Nej. Så har vi deres iPad, nok deres mest populære produkt, i hvert fald, hvis ikke andet den mest populære produkt efter iPhone. iPad'en den har vi placeret oppe i stjernen, og det har vi fordi, at den både har en meget stor relativ markedsandel, da der ikke er så mange, der er mange konkurrenter, men der er ikke så mange, der har slået igennem med deres tablets. Så Apple har haft rigtig stor succes. Det er stor succes med deres iPad, og så også fordi deres markedsvækst den er rigtig høj, fordi der er stadig ikke mange, der køber iPads, da det er et meget populært produkt. Ja, og deres målgruppe er ligesom også blevet større og større, fordi der er også flere børnefamilier osv., så derfor har vi også sagt, at vi forventer en stor markedsvækst. Ja, så derfor har vi taget pilen og gået ind, at pilen går skråt ud mod stjernen. Og så har vi iPhone, nok deres mest populære produkt. Ja. I hvert fald lige nu. De har jo lige annonceret den nye iPhone 5, hvilket har jo fået salget til at eksplodere massivt. Så derfor så har vi jo selvfølgelig placeret den i stjernen, da det har en meget stor relativ markedsandel. Igen, der er mange konkurrenter, men de er ikke ligesom rigtig stået alt for meget igennem mange af dem. Det er kun i Samsung, deres største konkurrent, der har stået rigtig godt igennem med deres Samsung Galaxy S3. Men ellers er det stadigvæk iPhone, der har den største markedsandel. Og så har vi også placeret den næsten helt oppe, fordi deres markedsvækst er rigtig stor. Der er rigtig mange, der køber iPhones. Ja, også bare markedet for smartphones, det har vi sådan tænkt, at det bliver større på nu, når der er flere lande, der bliver mere udviklet, for eksempel i Afrika og i Asien, for de har også råd til iPhones og så videre. Ja. Og så er deres iPhone og deres iPad nok næsten deres hjertebarn, det er det, de banker for Apple og gerne vil gøre endnu bedre. Ja, så derfor så har vi også placeret pilen ud mod skærmen.